Ronny, ved du hvad dag det er i morgen? Det er Black Friday. Det er Black Friday! Det er de sidste detaljer på dit Black merch. Ja. Der er en lille sneak peek der, hvor man godt se. Oj. Det er hvad I nåede at se. Og så kan I se lidt her, men helst ikke for meget, vel? I hvert fald så er det altså i morgen. Det launcher altså i morgen. Alt det her med Black Friday. Og det starter faktisk... Eller faktisk, det starter i dag, Ronny. Vi starter kl. 23. Vi starter kl. 23. I dag. Og jeg sidder og lægger også de sidste justeringer på nogle ting til 1 kroner, 9 kroner, 19 kroner og 29 kroner. Og ja. Det er altså mus, det er dyre ting. Tøj, ja. Musemotter og sådan noget, som kommer ned til... Altså ja, der er musemotter til 1 kroner. Det er sindssygt. Der er powerbank til 9 eller 19 kroner for en powerbank. For en powerbank? Altså jeg siger det bare, vi mister penge på det. Altså, mus. Det er vanvittigt. Hvad var det? Mus til 100 eller 469 kroner. Sat ned til 19 kroner, ja. Sat ned til 19 kroner. Det er altså 97% rabat eller sådan noget på en mus. Det er alt for sindssygt. Selvom vi kun har sagt 90% rabat. Ja. Men jeg kunne simpelthen bare ikke lade være dengang. Ronny kunne ikke lade være. Så mange af den mus, så tænkte jeg, det skal da bare sælges. Ja, det skal den. Men i hvert fald så er det altså Black Friday, og det starter altså kl. 23, så tune ind på Geek-kanalen, der er linket i beskrivelsen. Der laver vi altså en 24-timers livestream. Fyr en masse likes eller et eller andet, og så bare husk at subscribe. Husk at subscribe, altså det er super, super vigtigt. Men i hvert fald, i dag så skal vi altså lige følge mig og Ronny, fordi at, hvordan foregår det egentlig, når Ronny og jeg, vi sådan sidder over tid på Geek-kontoret og virkelig bare knokler bare for Black Friday forberedelser. Klokken er 7:30 om aftenen lige nu, og vi er blevet over tid. Simon er træt. Ja, men jeg er også træt, Ronny. Vi har en masse ting, vi skal nå. Men folkens, det som Ronny han ikke ved, det er, at vi skal til at lave en kæmpe prank på ham. For vi skal simpelthen ikke bare følge, hvad mig og Ronny vi laver på en dag, hvor vi arbejder over tid på Geek. Vi skal altså have lavet en gigantisk prank på ham. Det her med, at jeg optager den her video, det er egentlig bare sådan, at jeg kan dække over, at jeg laver en prank og filmer den. Fordi det er lidt mærkeligt, at jeg står med et kamera og filmer en video, som han ikke ved, hvad det er. Giver det mening? Det håber jeg, det gør. Men inden vi lige går helt i gang med pranken, så vil jeg simpelthen altså også lige fortælle jer om nogle af de her ting, som jeg altså udgiver på Black Friday. Fordi på Black Friday, der udgiver jeg blandt andet det her. Og det her. Det er altså 3 ud af 10 af de ting, som jeg launcher på Black Friday. Så nu ved I det, folkens. Det er altså kl. 23 i aften, at vi går live med det hele. Og det sker altså inde på Geek-kanalen. Så nede i beskrivelsen i hvert fald, ind på Geek-kanalen og vær klar kl. 23 i aften. Og lad os så komme videre i den her prank-video. Ronny, kan du ikke fortælle lidt om, hvad du laver lige nu? Altså, hvad laver du her om aftenen? Fordi vi optager en video lige nu. Til de her, som ikke ved det, den her video, det går ud på, at vi ligesom lidt ser, hvad Black Friday-forberedelserne er. Jamen, først og fremmest, så sidder jeg faktisk lige og kigger på alt det. Men Ronny? Ja. Hænder du med? Ja, det bliver nødt til. Ja. Geek gear. Og så vil jeg redigere imens. Yes. Jamen god tur, Ronny. Yes, det er i orden. Jeg tror lige, jeg laver en timelapse af, at jeg sidder og redigerer bare. Sådan der. Det er sådan meget godt content altid. Ja, vi ses. Hey. Venter lige på, at han har kørt. Jeg vil skyde på 10 minutter til at lave den her prank her. Og han har absolut ingen idé om, at han bliver pranket. Og det skal jeg næsten lige vise jer. Okay, han kører nu, kan jeg se. I hvert fald, drenge og piger, jeg har simpelthen bestilt en masse bolde. Og de står simpelthen lined op heroppe. Og Ronny har altså ikke set de her varer. Der kommer så sindssygt mange varer ind på lageret i løbet af de her Black Friday sådan dage op til Black Friday. Så han har slet ikke engang set, hvad det er for noget. Altså, det er bare noget legetøj. Og jeg har fået Kim til bare at bære dem ind i hjørnet og ligesom bare sagt, at det er bare noget emballage. Men i hvert fald, det jeg simpelthen har bestilt, drenge og piger, det er 10.000 af sådan nogle her bolde her. De bolde, man ser i McDonald'sen legerum og sådan noget der. Altså, dem har jeg bestilt 10.000 af. Og vi skal altså fylde hele kontoret med 10.000 af de her bolde her. Det bliver en mega, mega grineren prank, og jeg tænker bare, vi går i gang med det. Vi er inde på kontoret nu, drenge og piger. Og det her, det er simpelthen kontoret. Det roder en lille smule. Det kommer til at rode endnu mere, når vi laver den her prank her. Jeg henter i hvert fald lige de her bolde, og så får vi hældt dem ud over hele gulvet. Let's go. Okay, folkens, vi har sindssygt mange af de her net her. Der er altså 250 bolde ind i hvert net. Og jeg aner ikke, hvor mange net, de har kørt. Nok sådan 32, 36 net eller sådan. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Lad os få dem hældt ud. Og de er også sådan en rigtig Black Friday farver. Lige her bolde. Det er for dumt det her, mand. Jeg kunne næsten ikke gå her, jeg tror lige jeg tager skoene af. Ja, så kan man jo også sige, at Geek får deres helt eget lejland. Altså det her, det kommer jo til nærmest, og altså man kan jo nærmest se snart svømme i alt det her. Det er fuldstændig sindssygt. Og vi er ikke engang halvvejs endnu, og vi har allerede dækket sådan hele gulvet stort set. Men vi fortsætter! Oh my god, det er altså også sådan rimelig varmt og rimelig hårdt alt det her. Der er virkelig mange, som bare skal åbnes. Ej, jeg kan komme til med. Okay, folkens, vi har 2 papkasser tilbage med bolde. Og så har jeg altså også tømt 32 net. Hold nu op, der er mange. Okay, for den sidste papkasse, og så har vi tømt 10.000 bolde ude på kontoret.
Og hvis I ikke har subscribet på kanalen nu, så tror jeg, det er et rigtig godt tidspunkt lige at gøre det på. Fordi hvis man subscriber, så kommer man i hvert fald ikke glip af sådan nogle her videoer i fremtiden. Og smid da også gerne lige et kæmpe like på den her video, hvis I godt kan lide pranks. Sidste pose. Er I klar? Sådan der. Vi skal lige have det sidste bold ud. Hallo. Kom så. Ud med jer. Hey, så kom ud. Sådan der. Let's go. 10.000 bolde er nu kommet ind på kontoret. Og vi skal lige holde jer spredt helt rundt i hvert fald. What? Det ser mærkeligt ud. Det er bare dækket ind i bolde. Altså prøv lige at se det her syn af bolde inde på kontoret. Jeg kan bare gå igennem alt det her. Oh my god. What? Der er mange. Det er helt vanvittigt. Vi skal lige have det helt ud i krogene og alt sådan noget der. Det tror jeg også efterhånden det er kommet. What? Der er mange. Jeg vader bare rundt på kontoret. Det er sindssygt. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Prøv lige at se her. Okay, det her det er indgangen til kontoret. Kims setup der, mit setup her. Min sko har jeg lige stillet der, så jeg kan finde dem igen. Så har vi herover, det er Simons plads, og det er Ronnys plads. Og der er bare bolde i massevis. Hvor ser det vildt ud. Nu venter vi simpelthen bare på Ronny, han ser pranken, så vi stiller simpelthen et kamera op. Og så må vi se, hvad han siger til pranken. Ved I hvad, ved nærmere eftertanke, så tror jeg bare, jeg vlogger, når han ligesom kommer. Det tror jeg er lidt bedre. Så når han kommer med mad, så vlogger jeg simpelthen. Let's go. Oh. Okay, folkens. Ronny, han er her nu. Ronny er kommet. Oh my god. Ej, jeg glæder mig virkelig til at se jeres reaktion. Oh my god. Prøv lige at overveje det her. Det er jo for sindssygt, mand. Der er sindssygt mange bolde. Okay, vi skal lige være klar over ved døren, når han kommer. Øj, har du Mac'en med? Yeah! Woohoo! Fedt. Ronny? Op, der var lang kø derhen. Var der det? Sådan det. Ronny, det... Jamen, det... Jeg har bestilt noget, Ronny. Vi skal have det sige, så. Altså, Ronny? Hvad har du lavet med alle de her ting her? Jeg synes lige, du skal komme ind på kontoret. Nej! Ej, det har du ikke gjort. Jo! Jeg troede seriøst, du var et eller andet sådan cool til Black Friday, du havde et eller andet her. Nå, du havde godt set, at det var cool. Nej, det vidste jeg ikke. Jeg troede, det var coolt. Altså sådan sejt. Nå, noget coolt. Nå, nej, jeg har bestilt cooler. Black Friday cooler. Og ja. Ej. Jo, jo. Hvem skal rydde det op? Jamen, det synes jeg, du skal... Ej, jeg skal nok rydde det op, Roddy, men er det ikke glat? Ej, og... nej, mand, og så er det jo... Åh, det er glat, mand. Så er vi klar til Black Friday. What? Er du også klar til Black Friday, Roddy? Det er ligesom der, hvor jeg var. Ja, ja. Woohoo! Er det ikke det, du altid har drømt om, Ronny? Sådan en rigtig lejeland inde på kontoret. Lejeland i Geek! Lejeland på kontoret i Geek! Woo! Men altså, Ronny, jeg tænker også godt, at vi kan bruge dem. Ah! Au! Jeg tænker godt, at vi kan bruge dem til Black Friday også. Kan det er jo sådan nogle Black Friday-farvede nogen. Det er Black Friday-kugler. Ja, det er det da. Bare kaste dem ud over studiet. Ja, ja. Woo! Er du glad for din overraskelse eller din prank? Det har du virkelig ikke set komme. Nej, det havde jeg godt ikke. Nej, det havde du virkelig ikke. Du skulle bare hente Mac. Det var derfor, jeg ville have... havde jeg faktisk hentet. Jeg kan altid stå og sige, at jeg havde hentet Mac'en, men... Ja, det vil du altid men... have sagt. Ja, det vil jeg faktisk altid sagt. Jeg kan også jonglere. Oh. Ja, ja. Blev du overrasket? Ja, men det er lidt nederen. Jamen, jeg kører hjem nu i hvert fald, Ronny, ikke? Vi ses, så du Black Friday meget snart, det så... Det kan lave sådan en gang, altså. Ja. Det ruller bare tilbage igen. Ja, det ruller tilbage igen. Der var ingen måde at rydde op på. Ej, i hvert fald, jeg skal rulle det her op. Men i hvert fald, drenge og piger, tusind tak fordi jeg så med på den her video her. Husk nu, for guds skyld, at det er Black Friday den 26. november. Altså, det vil sige lige om lidt. Eller faktisk i morgen. Ah! Au! Nu skal du få, du. Au! Ja, du gør. Men tusind tak fordi I så med på den her video. I hvert fald husk nu, venner, at det er Black Friday i morgen, når I ser den her video. Vi starter allerede i aften kl. 23, og det bliver fuldstændig vanvittigt. Der er link nede i beskrivelsen i hvert fald til 24 timers livestreamen. Og vi glæder os sindssygt meget. Altså, jeg kommer også til at udgive sindssygt meget forskelligt limited merchandise, som jeg altså kun kan få på Black Friday. Der er lige udkommet Dyrlægstol, der er lige udkommet Geekstol. Vi har lige udgivet Black Friday katalog, og det kan man altså skrive sig op på, altså til nyhedsbrevet på linket nede i beskrivelsen også. Der sker så vanvittigt meget, at vi simpelthen ikke går glip af noget af det. Tusind tak fordi I så med. Hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og subscribe. Og hvis I godt kunne lide den her prank her, så skynd jer at smide et like også. Det kunne altså være super, super fedt. Og hvad er din sidste kommentar, Ronny? Der skal leges nu! Woohoo! Så kan man lige have sådan en live for os. Ej, i hvert fald tak fordi du så med, og så ses vi bare i den næste video. Hej hej!